And I'll be damned if I cannot dance with you, baby. Photogenic, shoot. Programmet præsenteres af The Old Irish Pub. Your home away from home. Har du en brandforsikring i din husforsikring, så skal du forvente at give en 20 mere om året fra næste år, det skriver Børsen. Årsagen er, at brandforsikringen skal dække skader fra eksempelvis stormfloder, og da sidste års stormfloder har drænet kassen, er der nu behov for en stigning i bidraget fra 30 til 50 kroner. Det er ikke første gang, at bidraget til stormflodsordning ser ud til at blive hævet. Det skete også i 2014 efter stormen Bodil. Det vakte opsigt hos Venstre og Socialdemokratiet, at Moderaternes leder Lars Løkke Rasmussen kom med en opsigtsvækkende udtalelse efter søndagens EU-valg. Her kom han med en opsang til sin egen regering ovenpå et skuffende valg, for han mener, at de burde sætte sig ned og tænke over, hvordan de kan give nyt liv til det politiske arbejde. Men nu fortæller Lars Løkke, at han ikke havde orienteret sine regeringskolleger på forhånd, og derfor fik udtalelserne i hård medfart blandt de andre regeringskolleger. Når en kunde optager sit abonnement. Sådan lyder det fra Forbrugerombudsmanden, der samtidig sørger for, at det ikke længere opkræves. Samtidig har de kunder, som har betalt gebyrerne, krav på at få pengene tilbage. Gebyret blev enten kaldt et administrationsgebyr eller et nedtjeningsgebyr. Men uanset navnet er det altså imod forbrugeraftaleloven, bliver det fra Forbrugerombudsmanden. Det er efterhånden svært at finde et godt gammeldags turistkontor, når vi skal søge information om et af områdets seværdigheder. For vi er i stigende grad begyndt at vælge